Velkommen til afsnit nummer 3 af Danmark mod nye mål. Den nye serie omkring det danske landshold, som jeg har valgt at starte op. Vi skal til at udtage landsholdet, der skal være med til at spille kampene mod Irland og Wales i Nations League. Hvilket blev nogle interessante kampe. Vi stod 3-3 sidst mod Wales. Så den gang, der vil jeg meget gerne vinde over dem. Vi starter lige med at få udtaget vores landshold. Det er jo det første, man skal. Schmeichel, Jonas Løsslund. De to sikre, mener jeg i hvert fald. I må meget gerne skrive kommentarer til udtalelserne her, hvis der er noget, I tænker, der burde laves om. Tredje målmand. Der vil jeg faktisk gerne have, tror jeg, tage David Jensen med. Spillet 6 kampe for... Hvad spiller han egentlig for? David Jensen. FC Utrecht, ja okay. Godt, så har vi vores venstreback. Domisi har ikke rigtig spillet, så tager vi Christian Pedersen har faktisk spillet 10 kampe i Skybet-ligaen for Birmingham. Det er jo egentlig meget godt. Så har vi Jonas Knudsen, der spiller i Ipswich Town. Og så har vi Bøjlesen. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve Bøjlesen og Jonas Knudsen til den her udtalelse. Der er ikke nogen af dem, der har gjort det sådan. Nogen venstreback, der gjorde sådan virkelig fremragende. Så du viser en for din pause. Daniel Vaz tager selvfølgelig med. Så tænker jeg, at vi skal tage Joachim Mæhle med. Han har spillet nogle gode kampe for Genk. Kan være en brugbar spiller. Ham skal vi lige huske på at have med i hovedet, når vi udtager vores startopstilling. Andreas Christensen er blevet skadet, det var fint nok. Jeg tror ikke lige udtaget ham, for vi er Simon Kjær skal selvfølgelig med. Mathias Jørgensen, Jannik Vestergaard, og... Ja, så er det den sidste. Kan jeg altid godt lige eksperimentere lidt. Alexander Scholz måske? Ja, hvorfor ikke? Nej, jeg tror, jeg tager en sikker Andreas Bjelland. Den centrale midtbane. Jeg har ikke tjekket skader. Eriksen er stadig skadet. Nå, det er Lene. Pierre Emil. Hvem skal vi mere have med? Det er jo det, der gælder den centrale midtbane. Tænker sådan der, så tager vi Lea og kommer med os. Og kan vi tage Andre Jules her også. Han er ikke, han bliver ikke brugt som midtbane. Jeg synes godt nok, jeg skal tage Billing, men det ved jeg ikke lige nu. Måske ikke lige det mest optimale valg. Så har vi se, om der er sådan lige... Jakob Brun Larsen. Kunne være en venstre winger at tage med. Jeg skal se klubstatistik. Ikke spillet nogen førsteårskampe. Jeg synes, at vi skal have lov til at spille for U19. Vi tager Fischer med. Og så tager vi Pion Sisto med os. Eller skal vi prøve en Mikkel Duhlund? Victor Fischer og Duhlund. Det tror jeg faktisk, vi gør. Den centrale. Ja, der har vi så ikke så meget mere. Vi har Sjøne og Rasmus Falk. De får lov til at komme med. Højre siden. Har vi ikke den besat sådan lidt. Måske en enkelt. Robert Skov. Får lov til at komme med igen. Angreb. Godt. Josef Poulsen spiller stadig fremragende. Det gør Fischer også, ham har vi med. Ser lige målt på mål. Lasse Wiebe stadigvæk, han er også med op. Gytkjær kunne være en interessant spiller til med. Det er jo ikke, altså...
den er svær. Nikolaj Jørgensen. Han burde være selv sagt til sådan... Spille den enkelte UEFA Cup kamp. Jeg tager Jørgensen med. Så må vi se, hvad han kan vise. Og Jesper Poulsen og Gyttekær og Jørgensen. Ja. Det tror jeg, det er det. Det blev landsholdet i denne omgang. Det ser fornuftigt ud. Igen SK, der går meget igen. Læk Postner fra Gyttekær. Jørgensen fra Feyenoord. Duelon kan få sådan med første landskamp. Samme gælder Gyttekær også. Jo. Nej, han har spillet en. Han spillede en kamp. Nå. Der er Jules her. Spillet en landskamp også. Så det er ikke det er rutineret, der fylder holdet. Hos mig i hvert fald. Men nu må vi se. Det bliver spændende. Og se om vi ikke kan... Vi godt kan få på en måde mod Irland. Det burde vi i hvert fald. Men sådan ser den ud. Fornuftigt. Irland på 31. pladsen. På verdensranglisten. Dem skal vi slå. Det skal vi. Det er begge to udbærende kampe. Så det bliver spændende. Vi må se, hvordan det går. Jeg vender tilbage om lidt med den første kamp. Ja, så er vi klar til at udtage vores trup, eller vores, hvad hedder det, startopstilling hedder det, imod Irland. Jeg havde vel tænkt lidt over, hvem som kunne starte ind med. Jeg synes, Vaz han gjorde det rigtig godt sidste kamp. Simon Kjær synes, jeg skulle starte med ind. Så jeg faktisk gerne starte ind med Sanka. Og på venstre bak, Nina Bøjlesen. En boldvendende midtbåndsspiller, Thomas Delaney. Så spiller vi med, hvad hedder han, Per-Emil Højbjerg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bytte til to om. Jeg ved ikke, om jeg spiller med boldvendende. Jeg tror faktisk, jeg kan have den dybt liggende playmaker. Det tror jeg passer lidt bedre. Indvendende angriber. På højre kanten, der har vi Robert Skov. Offensiv midtbane, Rasmus Falk. Og på venstre side, der har vi Gennem Fischer. Og helt oppe front, Josef Poulsen. Det tror jeg, det er det bedste, vi kan stille med lige nu. Jeg synes... Jeg ved ikke... Jo, vi skal spille med den her pressende angriber. Det tror jeg, det er bedst. Spørgsmålet er så, om vi skal spille med en... lidt mere offensiv midtbanespiller. Og så han spiller angribende rolle i stedet for. Og så samme gælder med Robert Skov. Så vi får presset lidt mere op. Det tænker jeg faktisk lidt. Og så vil jeg gerne det der offside felt, og så står lidt dybere på banen, tak. Og markerer noget tættere. Det tænker jeg, det vil komme os til gode mod Irland. Sådan. Godt. Vi tager lige noget optakt her. Der er ikke så meget uenighed med mig. Så, Irland, bliver det nu. Jeg håber at vinde. Det skal det blive noget til noget. Vi er favoritter. Så, det bliver forhåbentlig rigtig godt. Det kan kun blive godt. Jeg finder en. Det er den ene, han er ikke så optimistisk igen, faktisk. Jeg synes godt, man burde godt være lidt være lidt optimist, når vi skal spille mod Wales, som vi slog i VM-kvalifikationens playoff. 5-1 på ja, undskyld, Irland, selvfølgelig. Som vi slog i playoff. Men så meget, han spiller altså bare ikke særlig godt. Jeg ved ikke, om det er, fordi han spiller den der sweeper-rolle, når man skal gå ned og være... Irland. Dårlig start. Rigtig dårlig start. Jeg spiller 20 minutter, men jeg har nu kommet en chance. Ja. Jeg
ser ikke godt ud for os i hvert fald. Vi spiller decideret af pommer til. Men nu blev Falkgaard lidt småskadet. Så ud med ham. Robert Skov kommer ind på den centrale. Og så kommer Julius ud på højre kanten. Det er måske også lige unge nok, det med at tage med. Mangler måske lidt erfaring. Det skal ikke være nogen undskyldning for, at vi ikke kan vinde over Irland. Helt ærligt, mand. Skal jeg så godt nok... Der skal eddermame ske noget andet, halløj. Så er der en Julius her. For den. Skov. Josef Poulsen. Hvad? Højbjerg. Det kunne ikke kun være, fordi vi mangler Christian Eriksen. Han er ikke hele holdet, jo. Okay, han er en vigtig spiller. Det må man ikke tage fra ham. Så. 2-0 til Irland. Vi kan ikke blive ved med det her. Sjøne. Og så ser vi noget rutine. Så er det simpelthen Jørgensen ud på venstre kanten. Det gør vi. Okay, vi ender Jørgensen helt op. Sammen med Jules her også. Det var det, ikke jeg. Så bliver det Sjøne op ved siden af. Spiller noget offensiv formation lige nu. Sådan, Kær. Og så skal vi frem til angriberne. Og så sker ikke noget. Skidt. Chancer til Irland. Og de scorer det 3-0. Det var eddermame dårligt. Det var rigtig ringe. Ja. Det går ikke helt så godt, som jeg nu lige havde håbet på, det ville gå. Okay, så går han bare rundt. Kom da. Maguire. McGeady. Arda. O'Brien. Long. Det er simpelthen så dårligt, det her. Det er helt chokerende, så dårligt det er. Højbjerg, kom så. Det er det enige. Nikolaj Jørgensen. Højbjerg. Ud til Vads. Så er det over med den. Hvorfor løber Jules ikke ind i den? Bøjelsen. Det er det enige. Højbjerg. Nå, hvad betyder det for vores gruppe, det her? Det kan vi så ikke se. Nå, det blev lidt desværre et skuffende afsnit, det her. 3-0 til Irland. Hold nu. Det er skidt. Eddermame skidt. Det kan kun... Ja. Det kunne være faldet i landsholdslejren. Det er der ikke noget at sige til. Det er der slet ikke noget at sige til.
efter sådan en omgang der. Godt. Jeg tror, det var det for nu. Jeg vil vende tilbage med næste afsnit, hvor vi spiller en kamp mod Wales. Der var lidt hak lige inden det tredje mål til Irland, men det var fordi, de skulle noget, så jeg var nødt til at stoppe dem. Så. Men det var alt for det tredje episode. Ja, vi har lidt at kæmpe med. Det må vi sige. Indtil vi ses igen, så kan I have det godt. Hej hej.